Ja, bortset fra at komme hjem fra charter med en kønssygdom, så er det jo næsten det værste sådan en gang influenza i truppen. Altså betydning for en træner, at der kommer de her lidt sene ændringer, og du ikke rigtig ved, hvordan du egentlig kan spille. Hvor irriterende er det som coach? Jo, men det er klart, det er irriterende som træner, men det vigtigste, det er jo, at trygheden forbliver i holdet.